Det lykkedes mig at komme ud på Christiania, uden de store knups. Men jeg kom ikke ret langt ind, før hammeren faldt, og det gjorde ondt af helvede til. Som alt andet, der på denne jord er godt og nødvendigt, fødtes også mit Christiania-liv i smerte. Det var min første rigtige dag ude på fristaden. Jeg var cyklet fra Østerbro for at påbegynde arbejdet med at gøre det gamle vrag af en lyseblå skurvogn, som jeg havde anskaffet beboelig. Vognen befandt sig på en lille plet asfalt, der lå ved volden, nede for enden af den grønne genbrugshal. Det var en fyr ved navn Konkurs Benny, der havde skaffet den fra en entreprenør ude på Midtsjælland et sted. Men åbenbart havde Benny også haft alt muligt andet kørende, for til alt held for mig røg han kort tid efter i spjældet. Den nat Benny blev knaldet, sad han i en lastbil ude ved kysten og ventede på et smuglerskib, der var på vej fra Marokko med flere tons hash ombord. Hold kæft, hvor må det have været surt for Benny, tænkte jeg, da jeg var på vej hen til fængslet for at fikse handlen med ham. Jeg kunne ligesom ikke blive enig med mig selv, om jeg burde have dårlig samvittighed. Jeg mener, i stedet for bare helt uhæmmet at juble over mit held. Det er sgu da ikke min skyld, at du er så grådig, tænkte jeg, da vi senere sad over for hinanden, og jeg glodede på bulerne i Bennys glatbarberede kranium. Den enes død var vel for helvede den andens brød. Selvfølgelig havde Konkurs Benny lige til det sidste haft store planer for skurvognen. Klart nok, og det lagde han da heller ikke skjul på, at han ærgede sig gul og grøn. Men nu ruskede han altså træmmer, sagde han, og hvis han ikke flygtede, skulle han blive ved med det en rum tid endnu. I 5 år, hvis han ikke opførte sig ordentligt. Det måtte han tage med. Det var en del af gamet. Selvfølgelig var det skidehamrende ærgerligt, men der var altså ikke ret meget, han kunne bruge vognen til nu. Okay, han kunne græde snot over alt det, der aldrig blev til noget. Men det gad han kraftedeme ikke. Det kunne han godt fortælle mig. I virkeligheden skulle han bare være glad for, at der var nogen, der ville købe det gamle lort. Ellers stod den jo og rådnede op. Men jeg skulle da nødt til at se de lyse sider, ikke? Sukkede Benny og så forpint på mig. For eksempel havde han nu 5 år til at glæde sig over, at han ikke havde nået at spilde mere krudt på skrummet, før panserne tog ham. Og over at det nu var min tur til at bakse med æsken. Der var virkelig noget at gå i gang med. Benny ønskede mig held og lykke. Det gjorde han altså.